Hallo, ich bin Ralf. Og Thomas, altså se om de kan komme over den sig i topfrid i denne anden disciplin i kampen om at blive Danmarks stærkeste mand 2012. Det er ham, ikke? Det er altid sjovt, de gamle kommer om. Ja, ja, det er rigtig hyggeligt. Ralf Jakobsen tættest på kirken, Thomas Høgh længst væk, publikum, giv dem begge en stor hånd lige i gang. Thomas Høgh er der, Ralf fortsætter. Ja, ja, men han er hård, han er hård, Ralf. Bliv med, Ralf, publikum hjælper på vej. Al ære og respekt for ham. Han når lige knap og bryde den gode linje. Han vil ikke videre til. Så han bliver altså noteret for 29,9 meter, eller sådan noget lignende. Undskyld, 19,9. Han gider ikke gå videre, åbenbart. Noget lignende i hvert fald. Det skal lige måles. Ja, ja, ja. Godt.